den hurtige vej til din operation. På Nordsjællands Hospital bestræber vi os altid på, at du som patient ikke skal bruge unødig tid på vej til din operation. Okay, er du generet af det? Ja, meget. Når du er til undersøgelse i vores kirurgiske ambulatorium, og lægen og dig er blevet enige om, at du skal opereres, sender vi dig med det samme videre til dagkirurgisk afsnit, som står for selve operationen. Vi vælger at booke dig til operation, og efter, når vi har talt færdigt her, så skal du tale med en sygeplejerske, du skal tale med en narkoselæge. Og derfor... Velkommen, jeg hedder Anja, jeg er sygeplejerske. Sæt dig bare ned, Hanne. Her vil man med det samme finde en dato for din kommende operation, som passer netop dig. Sygeplejersken på afdelingen vil grundigt informere dig om, hvordan operationsdagen skal foregå, faste regler og hvad du selv skal medbringe på selve operationsdagen. Det er godt, du tager bare plads i venteværelset, så bliver du kaldt på. Efter du er blevet grundigt informeret af sygeplejersken, sendes du direkte videre til anæstesilægen, som er den læge, der skal bedøve dig. Og hvis nu du hvis skulle være så uheldig, så begynder at bløde, det tror jeg bestemt ikke, det gør. Men hvis det nu gør, må vi så give dig blod? Ja. Her vil lægen høre, om du er blevet opereret før, og om du har allergier, og ellers er sund og rask. Når du har afsluttet denne samtale, er næste gang, du skal møde på Nordsjællands Hospital, den dag, du skal opereres. Har du efter besøget på dagkirurgisk afsnit spørgsmål til din kommende operation, er du altid velkommen til at kontakte afdelingen. Tak fordi du så med, og på gensyn.